Jackmans Industries præsenterer Egypterne, en gammel civilisation. Egypterne har opfundet mange af de ting, som vi brugte for 1000 år siden, og nogle af dem bruger vi stadig den dag i dag. For eksempel hakkejernet, som man brugte i den første del af landbruget. Det var også Egypterne, som startede landbruget. De havde køer, og de vidste, hvordan man lavede rigtig mad. For eksempel lavede de brød, og det var også dem, som fandt ud af, hvordan man bryggede øl. Øllen synes, de smagte så godt, at selv børn på 5 år fik noget. Egypterne fandt ud af at grave kobber op fra jorden, og på den måde kunne de bruge det til at lave redskaber, våben, smykker osv. Det er lidt utroligt, så effektivt de egentlig har været, når man tænker på, at det aldrig regnede, og at jorden var hård som sten. På det tidspunkt levede vi i stenalderen i Danmark, så Egypterne var rimelig langt foran Danmark. Hvordan fik Egypterne vand? Egypterne brugte vandet i Nilen til at dyrke landbrug og bare til at drikke. Levede der egentlig mange dyr i det gamle Egypten? Nej, der levede ikke sådan decideret mange, men der levede for eksempel katte, som var et helligt dyr for Egypterne. Og så levede der også krokodiller gange 1000 i Nilen. Men hvad er Nilen egentlig for noget? Det er en flod, der ligger i Egypten. Nilen løber fra syd mod nord. På det længste punkt er den 1500 km lang. En gang om året løb vandet i Nilen over kanten, så markerne blev oversvømmet. Man skulle tro, at det var noget dårligt, men det var faktisk godt. Fordi det efterlod noget klamt snask, der mindede om væske. Den væske gjorde, at man kunne dyrke planter, grøntsager osv. Fordi der var meget næring i væsken. Man har fundet værktøjer i Egypten, som viser, at der er levet mennesker i over 60.000 år. Omkring 3300 år før Kristus kom en ny dominerende kultur frem. Noget tid efter overtog Menes magten i Egypten og blev dermed den første kejser. Han var den første farao i Egypten. Han levede omkring 3050 år før Kristus. Han var farao i 62 år. Det var ham, der samlede det øvre og nedre Egypten til et land. Man ved ikke, om han førte dem sammen med diplomati eller med krig. De fleste mener, at det var med krig. Ifølge de gamle Egypter var Menes den første konge på jorden, efter guder og mystiske herrer. Han bærer også navnet Skorpionkongen. Menes grundlagde byen Memphis. Det er den by, vi i dag kender som Kairo. Menes at være blevet dræbt af en flodhest eller en krokodil. Før Menes var Egypten delt op i 2 riger. Det øvre Egypten med den høje hvide kongekrone, og den nedre Egypten med den lave røde kongekrone. I am not a whore. I am not a whore. I am not